Der er ikke nogen af alle. De fleste af dem, der kom bagved os. Ham Renault også kom bagved. Han kørte af. Det gider med gas, den motorcykel. Sorry. Og hvad lavede du så i uge 28? Det skiftede kobling. Og hvad fuck er der sket over til venstre? Kunder. Godt lade vinduet stå åbent, hvis du gider. Ja, det er også det. Jeg sendte bare det, jeg siger. Ja. Perfekt. Nogle af de der Porsche lyder hammer godt, når de kører deres sekvens. Sekventiel gearkasse. Ja, men det er også bare 6'eren. Hvem? Inverteren. Nå, det er den, der ligger plads der. Han kom lige og fandt mig og blinkede af med det svin. Gjorde han det? Det er langt lys. lys. Og derfor er jeg så, what? Der var lige to. Ding, ding. Kommer der blinkede langt lys, men... Ja, og jeg har ikke set ham komme overhovedet, så... Jamen lige så lå der en Z250 og vejen mig. Ja. Jeg vidste ikke, hvor den kom fra. Jeg kan gå hurtigere, men jeg gør det med vilje, ikke? Nej, det er ikke det. Det gør ikke mig det mindste. Og ellers tage det sving her, hvor man finder. Jeg synes bare, det var mere med proudness in voice. Nå. Du kan også se, det her det er altså røven, der skrider. Ja, det er godt. Ikke røven overhovedet. Nej. Røven, den er super stabil. Det gjorde den ikke her. Nej, også her. Heller ikke noget. Nej. Ikke røven. Også foran. Ja, det er præcis. Men sidste gang vi snakker om, der følte jeg bare, at vi er fuldstændig enige med det, alt det her. Det er vi fuldstændig enige om. Forrige gang, uenige. Det var max limit.
det er anden gang med at lap, hvor jeg står i tredje, for så... Ja, en værst. Hvad laver du, mand? Jeg skal da ikke ud mod mig, når jeg kan gøre det endnu. For fuld hammer. Ja, men det var bare mere... Never give up. Nej, nej. Det er godt. Jamen, jeg tror bare, det er fint i området. Jeg skulle undre mig, fordi vi kører langsomt, og så bremserne de ikke bliver kølet af. Fordi det er det ene tidspunkt, vi faktisk rigtig oplever det på. Ja. Og heldigvis for det. Ja, ja, det vil sige, helt klart, helt klart. Det var deres ting, at vi var bæren i året. Ja. Så lige nu lad være med at lave en katastrofe. Shit, mand. Fuck. Jeg kiggede bagud, dengang vi går rundt i svingen, ind i svingen. Ja, der var ikke noget. Der var mærseren der. Lige pludselig så kiggede jeg, og kiggede på den her. Så var der lige pludselig fucking golf lige i siden. What the fuck? Det var bare totalt what? Og han kørte fandme helt ud i græsset næsten. Ja. Jeg tænkte mig, what the fuck? Hvad fanden laver han? Man skal sgu have radar bag på bilen. Ja, men det er jo sindssygt. Jeg ved ikke, hvordan det den kom. Hvornår den kom, eller hvor den kom fra. Men det så var der 250 år. Ja. Det var der bare. Den der blågrønne-agtige. 145 næsten. Ja. Ja, klar. Temperaturen er okay på bilen. Det er mig, der går. Ja, det er fordi, så er mig. Nå, okay. Jamen så. Det er så med også, jeg sidder jo selv i bilmotoren, så jeg er ikke ud til at bekymre så meget om det var Nej. Men det var bare, jeg kunne mærke, at det blev varmt derinde, så jeg skulle bare være, jeg ved ikke lige hvorfor. Nej, det har jeg ikke. Hov, jeg skal lige huske gear her. Så de holder den kommer nu, fordi han der golf, han kan satme tæt på hurtigt, og nu kommer han på mig. Og han kan nemlig fucking den. Ja. Han er i karusellen. Nu er han ude i karusellen. Jeg tror ikke, han kommer nok først til det her, når han kan senere. Ja. Deres linje også, der er meget nemlig kører lige ud og købe. Er han vant til at køre hernede? Eller bare... Det tror jeg bare ikke. Nej, Jeg tror, han er vant til at køre med skråtskåren. Ja, det tror jeg også. Han følger slet ikke nogen racinglinje eller nogen curves eller noget. Det ser han ikke engang, men han kan bare ikke hurtigt rundt. En Opel. Perfekt. Vi har lidt bedre greb, efter vi har fået varme i dækken her i dag og fået med gummi. Det er ligesom, hvis der er nogen, der svingen her, der griber, den skulle bedre i. Det var rigtig godt i dag. Jamen, det er også virkelig. Det er mere resteteknikken, der måske ikke lige kan gå så godt. Nej, det er det. Men vi har kørt fint igen. Jeg må sige, det her det er kvalitetstest. Det er også det. 18 år gammel. Han fucking autoritet til lige så stille og roligt henne os, men han gør det bare så langsomt. Jeg har ikke tænkt mig at begynde at følge noget før han kommer op bagved.
nej. Så det er perfekt. Og derfor har jeg kørt den meget tølt rundt. Er det 5 cylinderen? Ja, det er ST her. Det er bare kun 250 hestes. Jo, men har den måde, den buller på, den Jamen, de har fede. Begge alle sammen, det lyder fede. 5 cylinder. Det lyder sådan for at hugge. Ja. Han skal lige i jord til det. Han var over på ham til, han er bare rødt forbi, i stedet for sådan en fucking